skal have noget mere fart på, hvis du har tænkt dig at grave hele min landsby op, dame. Lad mig hjælpe. Mange tak, Rockhoof. Men vi forsøger at bevare hver eneste lille stump historie så forsigtigt, som vi kan. Jeps. Jeg har mange gode minder fra det her sted. Har jeg fortalt om dengang, vores høvding væltede 5 store kampesten ved at sparke til en lille bold? Hold op med det der! Men det er jo det, man bruger den til. Måske i fortiden. Nu hører den hjemme på et museum. I sikkerhed, beskyttet, uberørt. Nej, nu siger du vel også, at jeg ikke skulle have brugt den gamle svedehytte. Så, du kan nok se, hvorfor Rockhoof ikke passer så godt ind på mit hold. Måske kan du bruge hans usædvanlige evner til noget? Selvfølgelig, professor Fossil. Det er en ære at have en af Equestrias støtter på skolen. Åh, Celestia, hvad er lovet? Wow, det æble er jo lavet af træ. Hvad er det for noget snyd? Er der nogen af jer, der har set min frugtudsmykning? Den stod lige her. Held og lykke! My little pony, my little pony. Et hjert så smukt, som viser vej. Alle er søde. Det er flot, og med magi, der gør det godt. Det er mig, little pony. Vi er hver og en en rigtig god ven. My Little Pony. Venskab er ren magi. Rockhoof har det hårdt. Så jeg vil bede jer om at byde Rockhoof varmt velkommen til lærerstaben. Mange tak, mange tak. Jeg ved, at jeg er ny i jeres verden, men én ting lærte jeg dog, da jeg skulle redde min landsby fra en brusende flod af lava. Der er intet, man ikke kan ordne med lidt hårdt arbejde og en skovl. Måske skille både til fra at stå på en scene. Godt, hold lige bare frikvarter. Vi ses i jeres klasse. Tror I, ham den nye bliver den underligste lærer på hele skolen? Eller bare sådan i top 3? Jonah kan godt lide den nye lærer. Han er stor. Som en jak. Og han smadrer ting som en jak. Han lugter som en jak. Jups! Han er perfekt. Venner, han er en af Equestrias støtter. Han er ligesom levende ponyhistorie. Goddag, elever! Altså, jeg er jeres nye teori- og venskabsforsvarslærer. Men jeg har ikke haft tid til at kigge på rektor Twilights notater. Hvad har I haft om? Vi har lige læst om, hvordan prinsesse Celestia og Luna brugte en fortryllelse til at fange splid i en stensøvn i flere hundrede måneder. Så den her time handler altså om historier? Historier? Ja! Yeah! Og vi får aldrig nogensinde lektier for. Godt. Den bedste måde at lære små følelser, som jeg er nået på, er gennem erfaring. Som dengang, jeg gik rundt ude i skoven og pludselig støtte på en stor bjørn. Virkelig? Det skal vi ikke, vel? Kæmpede du mod den store bjørn? Helt alene? Jeps, og jeg besejrede den også. Se, det her lyder meget spændende. Hvordan vandt Rockhoof over bjørnen? Tja, det er noget af en historie. Det lød på professor Fossil som om, at Rockhoof ikke helt har vendet sig til de moderne tider endnu. Det skal han nu nok lære her på skolen. Og så får vi også en ny lærer. Det her er måske din rekord i løsning af venskabsproblemer. Duk! Angreb! Skovlspring! Skovlkast! Skovlsmæk! Godt, nu skal I lade som om I er den store bjørn. Må jeg høre jer knurre? Måske var klasseværelser mere robuste i gamle dage. Hvad skete der så? Det
det store uhyre sprang ud af den månebelyste tåge. Jeg kunne mærke den strabelige hug til dig. Men jeg slap væk. Og hvad så? Bjørnen havde trængt mig op i en krog, klar til at slå til. Jeg så på bjørnen. Den så på mig. Og så sagde jeg... Undskyld mig, Rockhoof. Nej, gæt igen. Ups. Undskyld, jeg afbryder. Hør her, jeg synes, I skal tage en tidlig frokostpause i dag. Rockhoof, kan vi tale sammen udenfor? På vores skole skal man finde sin egen måde at undervise på. Og vi kan allerede se, at eleverne bare knus elsker dig. Men du kunne måske overveje at knuse lidt færre ting i klasselokalet? Det må I undskylde. Jeg lod mig vist drive lidt med. Eleverne var så interesserede i min historie. Jeg ved godt, at alt er nyt for dig. Men jeg tror, at du kommer til at passe... Det brænder! Vent! Ikke nu! Bygningen står i flammer! Vi skal have alle eleverne ud! Rockhoof er bare den bedste lærer i verden! Oh, det kan ikke blive bedre! Så skal I ud, små venner! Det er lige blevet bedre! Opsedasse! Rockhoof! Hvad laver du? Jeg redder skolen! Ligesom at slukke vulkaner i de gode gamle dage. Er der nogen, der vil være så venlige at forklare, hvad alt det her vand skal gøre godt for? Jeg ved det ikke, men vi kan ride på bølgerne. Beklager, Rarity, men jeg skulle slukke et overvældende ildhav. Et ildhav? Hvor? Så I ikke røgen og flammerne? Jo, det var så os. Du ved, vi er drager. Vi holdt ildspændingskonkurrence. Ja. Hvad? De gør det hele tiden. Det var det, vi forsøgte at fortælle dig. Vi ved godt, du er vant til at være en held, Rockhoof. Men det, vi har brug for, er en lærer. En, der ikke ødelægger en hel klasses venskabsprojekt. Ved du måske godt, hvor svært det er at brodere en ananas? Det må I virkelig undskylde. Jeg er ikke vant til at være sammen med drager eller at leve i de her moderne tider. Professor Fossil lod mig forstå, at jeg ikke er velkommen hjemme i min gamle landsby. Og her hører jeg vist heller ikke til. Så det er åbenbart en del sværere at finde et nyt arbejde til Rockhoof, end vi troede. Er der nogen af jer, der har haft heldet med sig? Nej, ikke rigtigt. Nej. Var det ikke meningen, at han skulle forsøge sig som postbud? Jo, det var. Er der nogen, der ved, hvor jeg kan finde Cranky Doodle Donkey? Jeg skal levere hans medicin til ham. Han har nemlig et udslag på et meget omtåligt sted. Det havde jeg ikke brug for at vide. Nix. Rockhoofs forsøg som massør gik heller ikke lige frem godt. Godt. Du må endelig sige til, hvis jeg kommer til at trykke lidt for hårdt. Tja, i det mindste er Rockhoof virkelig stærk. Måske kan vi finde et arbejde til ham, hvor han skal løfte noget tungt. Det har jeg allerede forsøgt. Sikora havde brug for at få leveret forsyninger, men... Jeg ved godt, at du sagde, at du kun havde brug for et par blade. Men du kunne lige så godt få hele træet. Hvor forfærdeligt. Ingen af de andre støtter har problemer med at falde til i den moderne verden. Så kan de måske vise Rockhoof, hvordan de har gjort. Vend ham til at leve i den her tidsalder. God idé. Rockhoofs gamle venner vil sikkert gerne hjælpe ham. Og han vil sikkert elske at besøge dem. Selv Canterlot er ikke til at genkende fra gamle dage. Så snart du ser din gamle ven Flash Magnus igen, skal du nok føle dig hjemme. 3, 2, 3, 4 Flyt så fuserne, rekrutter! Besøgende på pladsen! Kompani, halt!
Rockhoof, din gamle grøftegraver. Flash, Magnus, nu må jeg bede om mine himmelblå. Er det din eskadron? Da vi var kommet ud af Limbo lidt efter arbejde, hvor jeg kunne bruge min erfaring fra den kongelige legion. En gang soldat, altid soldat. Prinsesse Celestia var lykkelig for at finde en ny sergeant til sin garde. Ja, det er flot. Har hun virkelig givet dig sådan et ansvarsfuldt arbejde allerede? Det her er ingenting. Så skal du se, hvad Mistman har gang i. Har de udnævnt dig til den kongelige landskabskunstner i Crystal Empire? Wow, hvor er det bare smukt. Oh, mange tak. Jeg har aldrig arbejdet med krystaller før, men i mit hjerte ved jeg, at det er her, jeg hører til. Du har altid kunne finde skønheden i alting, men der er ikke meget efterspørgsel efter graveponyer som mig nu om dagen. Du må ikke opgive håbet. Besøg som Nambula. Hun kan hjælpe dig med at finde dit kald her i livet. Somnambula er motivationstræner. Det fandtes sikkert ikke engang tilbage i din tid. Fordi vi ikke havde brug for dem. Ponyer vidste, hvad de skulle med deres liv. Lyt nu til min stemme. Og mærk, hvordan du frigiver dit potentiale. Visualiser alle dine bekymringer som en stor sky. Godt. Lad den nu svæve bort. Du er afslappet. Du kan gøre præcis, hvad du har lyst til. Han havde åbenbart brug for at tage en lur. Mage Meadowbrook, dit hjem har slet ikke ændret sig i alle de år. Bare man kunne sige det samme om mit. Tja, jeg er blevet nødt til at udvide klinikken en hel del. Mange flere væsener har brug for healing i disse moderne tider. Åh, det ser også ud som om, at du kunne bruge noget. Hvorfor er du så tung om hjertet, Rockhoof? Forstår jeg. Jeg kan ikke fortsætte med mit gamle arbejde som Flash. Eller omstille mig som Mistman. Eller lykkes med noget nyt som Somnambula. Eller tage hjem som dig. Giv det lidt tid. Selv Starsworld lærer stadig noget nyt om venskab. Ja. Og jeg er sikker på, at det tog noget tid, før Stygian fandt sin rette hylde. Hey, se hvad jeg har fundet. Mig og min skygge. Den tredje romanklassiker af den tidligere skurk Stygian. Jeg er imponeret. Det kører foran. Rockhoof, hvor skal du hen? Jeg ved det ikke. Måske hører jeg bare ikke hjemme i den her moderne verden. Det her er en ordentlig gang æblevælling. I stedet for at løse Rockhoofs problemer, har vi gjort ham endnu mere trist. Nu skal I høre, hvad det rigtige problem er. Vi har ikke givet Rockhoof mulighed for at være den, han i virkeligheden er. En pony med en metalskovl og et hjerte af guld? Han er en helt! Vi skal finde ham et arbejde, der er lige så legendarisk, som han selv er. Jeg tror, at jeg ved, hvad det kan være. Det er en ære at tjene i hypogrifernes flåde, General Seaspray. Jeg lover, jeg skal bevise mit værd. Det var virkelig så let. Jeg ved, hvor svært det kan være at falde til på et nyt sted. Efter vores mange år under havets overflade, virkede livet på landet så mærkværdigt. Som om du ikke passede ind lige meget, hvad du gjorde. Det var som om, at verden havde forandret sig uden os. Bare rolig, Rockhoof. Vi vil danne et fælles broderskab i denne håbefulde fremtid oven over havbunden. Hvad skal hippogrifferne bruge skibe til, hvis de kan forvandle sig til søponier? De er måske vilde med krydstogter. General, togen er alt for tæt til, at vi kan navigere os ud af havnen. Så lægger vi bimande! Stands skibet, og lad hende ligge underdrejet, indtil tormen er lettet! Vent, general! Vi kan gøre det samme, som mine forfædre gjorde, når de fandt vej gennem de forhistoriske tåger. Vi kigger på stjernerne! Deroppe på himlen kan du se stjernebilledet og Bridles telte. Styr skibet hen imod det! I hørte ponyen, mande! Afsted for fulde sejl! Men jeg forstår det ikke. Stjernerne har aldrig ledt mig på afveje før. Åh, nej. Stjerner kan godt flytte sig over lang tid.
De må se anderledes ud nu, end de gjorde for 1000 år siden. Det har været en stor ære at tjene med dig, Rockhoof. Men jeg må sige, at det lader til, at vores veje desværre må skilles nu. Hey, så noget kan ske. Vi finder bare på noget andet, du kan lave. Det behøver du ikke spekulere på. Jeg ved allerede, hvad jeg gerne vil. Virkelig? Hvad? Jeg har hørt, at der findes en fortryllelse, der fanger væsener i en stensøvn. Og du skal udføre den. På mig. Nej. Jo. Nej. Yep. Nej. Jo. Hey, venner. Skal jeg hjælpe jer med at afgøre noget? Rockhoof vil have mig til at udføre en fortryllelse, der forvandler ham til en statue. Svaret er nej. Men svaret burde være ja, for jeg vil slet ikke bede om at blive forvandlet til en statue, hvis Twilight ikke havde udført en fortryllelse til at begynde med. Wow, jeg troede, I var uenige om, hvilken is, der smager bedst. Svaret er stadigvæk nej. Hvorfor vil du forvandles til en stenstøtte? Fordi jeg er et vaskeægte fortidslevn. Jeg hører til på et museum i sikkerhed, beskyttet, uberørt. Jeg hører ikke til i den her tid, og det må du gøre noget ved. Men der må da være en bedre løsning. Twilight, du må da kunne forstå. Jeg vil huske som den helt, jeg var engang. Ikke som den fiasko, jeg er blevet. Du er ikke en fiasko. Rockhoof vandt. Spike, kan du overtage min undervisning i dag? Du har ikke tænkt at forvandle ham til sten, har du? Kun fordi det er midlertidigt. Så snart jeg kommer på en bedre løsning, vækker vi ham til live igen. Jeg ved, at han kan give verden mere som pony, end som statue. Har I hørt, at Rockhoof fangede alle bierne i Everfree-skoven og forærede dem til Sikora? Wow! Terramar siger, at Rockhoof nedkaldte alle stjernerne og sagde hele hippogrifflåden. Han er helt klart underlig, men på en sjov måde. Man ved aldrig, hvad der sker, når han er i nærheden. Professor Rockhoof er den bedste pony! Hej med jer. Velkommen til Teori og Venskabsforsvar. Endnu en vikar. Jeg kan begynde med at fortælle dig, at vi aldrig får lektier for og altid tager på udflugt. Ja, godt forsøgt. Twilight kommer desværre ikke i dag, fordi hun skal udføre en stensøns fortryllelse på Rockhoof. Ligesom på Splid? Hvorfor? Rockhoof er jo ikke ond. Jeres opgave er, at I skal skrive en stil om heltemod og hvad det betyder for dig. Nej! Bare rolig. Det behøver ikke at være en lang stil. Måske noget i den her stil. Eller på tre ben. Jeg vil give de små pipfugle færrest mulige steder at dekorere. Rockhoof! Dragen sagde, at du ville forvandles til sten! Jonah tror ikke på det! Jo, den er desværre god nok, min pige. Men Pony skal fortælle historien om den store bjørn færdig for os! Det er sødt af dig, at du forsøger at få mig til at blive, Jonah. Men jeg er bange for, at gamle historier som dem, jeg kan, ikke kan bruges til meget i den moderne tidsalder. Fint! Hvis Pony ikke vil fortælle Jonah en historie, så fortæller Jonah Pony en historie! Hør min fristil! Da Jonah kom til Pony-skolen, passede hun ikke ind. Ponyer var underlige, men Jonah fik venner. Og så mødte Jonah den store Rockhoof. Pony var modig og stærk, som en jak. Ikke bange, en held. Når Jonah bliver stor, så vil Jonah være præcis ligesom den modige Rockhoof. Tja, når nu du har ulejlighed der med at skrive sådan nogle fine ord, så er det mindste, jeg kan gøre, vel at give jer slutningen på historien. Jonah har fortalt hele skolen, at Rockhoof er den bedste, så nu vil de alle sammen høre historien. Okay, fortryllelsen er klar. Men er du nu også helt sikker? Rockhoof? Den store bjørn forsøgte at gribe mig om struben, men jeg undveg den. Jeg var fanget. Så jeg kigger på bjørnen, og den kigger på mig. Og så siger jeg, beklager, at du ikke får nogen aftensmad i aften, gamle tøs. Jeg vil gøre dig en kæmpe bjørnetjeneste. Og så kastede jeg den væk med min skovl, helt op på himlen. Og lige siden den dag har den været et stjernebillede på nattehimlen, så vidt jeg ved. Og sådan slutter min historie. En historie mere!
Nej, nej, tak fordi I lyttede, men det er på tide, jeg siger farvel. Vent. Du sagde, at du ikke duede til noget i den her tidsalder. Hvad med at fortælle historier? Det var jo bare noget, jeg fandt på. Ikke desto mindre var det en historie, som alle væsener her tog til deres hjerter. Og så var Ponys historie virkelig sjov! Yeah! Som prinsessen af venskab udnævner jeg dig hermed til Equestrias officielle historiefortæller. Kan du gøre det? Ja. Det er meget sødt af dig, men jeg mener nu stadig, at de her gamle knogler egner sig bedst til at blive udstillet på et museum. Du er en lyslevende historiebog. Dine fortællinger kan inspirere ponyer mange år ind i fremtiden. Hvis du bliver til en statue, så mister vi det. Men vil jeg nogensinde rigtig høre til i jeres verden? Rockhoof er Jonas' ven, så Rockhoof hører til! Nu du siger det, så minder det mig om en anden historie. Der var engang en lille jagtpige, der var klogere end den største helt. Hey, er der ikke strager med i den her? Jo, der var drager og ponyer og masser af hippogriffer. Og der var en skifting og en grif, der kunne flyve helt op